Sådan en som den her, den er mere betænkelig ved, om den vil blive... hvor meget det er, den bliver brændt af det. Det er en af dem, der Ja, godt kan få problemer. ja. Allerede nu, så synes jeg også, den begynder med at se tør ud. Det er den eneste måde, vi rigtig kan gøre det på. Og der er kvægsegn, det er også ved at blæse ned her. I Midt- og Vestjylland findes der et væld af måder at leve livet på. Her er jorden inden for rækkevidde, og selv den almindelige lønmodtager har mulighed for at realisere sine drømme på egen jord. Det er et sted, hvor friheden til at skabe et personligt paradis ikke er en luksus, men en mulighed for alle. Mellem de to byer, Holstebro og Vinderup i Vestjylland, nær den lille landsby Rydde, udfolder der sig en have, men ikke en hvilken som helst have. På hele 1,5 hektar breder en have sig ud, skabt og næret af en gartner, hvis passion for alt, der spirer og gror, ikke kan måles i almindelige termer. Jeg plejer at kalde mig selv havetosse. Jeg synes ikke, det er ikke en grim ord i den forstand. Det er fordi, jeg går vildt meget op i planter og have. Maj-Britt lever og ånder for haven. Hendes nysgerrighed kender ingen grænser, når det kommer til planternes hemmeligheder og havelivets små mirakler. Hun ønsker at vide alt, absolut alt, om hvad der foregår mellem stauder og træer. Det værste, jeg ved, det er, hvis jeg bliver spurgt om noget, jeg ikke ved noget om, så bliver jeg straks nødt til, at jeg skal have fundet ud af det. Og også hvis jeg får en eller anden plante, som jeg ikke kender, jamen så skal jeg egentlig have set, hvor stammer den egentlig fra. Ordenen besidder sin egen skønhed. Men i Maj-Britts have, hvor planterne begynder deres livlige vækst og spredning, skifter fokuset. De stramme linjer og perfekt lige kanter trækker sig diskret tilbage, mens blomsternes frodige og vilde skønhed fanger hele Maj-Britts opmærksomhed. Lige kanter, det ser skide godt ud, når det er holdt. Men jeg gør det lige om foråret her, og så får jeg det ikke holdt igen. Fordi så er der planterne, så gror de, og så er det dem, jeg har fokus på. Maj-Britt har en brændende passion for sin have, og hendes konstant skiftende fokus og dybe fordybelse giver liv til et nyt temarum i det store grønne. Hver gang interessen skifter, spirer der en ny, unik del af haven frem, præget af Maj-Britts seneste fascinationer. Jamen det er fordi, jeg har haft de der blackouts, hvor der lige har været en wow, så er det lige den her art, det gælder, eller sort, det gælder, som så åbner sig helt vildt ud, og så videre til den næste. Og det er igen nogle gange, at de der spørgsmål, de kommer til mig, hvor der så har været en område, jeg ikke har vidst noget om. Og så når man dykker ned i det, jamen, så åbner der sig en helt ny verden, og det sker jo bare gang på gang. Sådan er livet med Maj-Britt og hendes have. Et evigt opdageri, hvor nye verdener konstant åbner sig. I dette levende hjørne af Vestjylland hviler haven aldrig, men forandrer sig dag for dag, altid under Maj-Britts kyndige hænder. Kanal Vest møder Maj-Britt i Maj-Britts have. Vi har været i gang, vi har stammet den der lidt op, fordi den daske sådan ned mod taget på den japanske indgang, og så har vi taget pladerne af, eller det er ikke plader, det var sådan noget bagt tag, der var på, og det var simpelthen blevet for skør, og det var begyndt med at falde fra hinanden. Og så ser det ikke så pænt ud. Der er den der fine overgang med, at det er, at ting godt må have patina og se lidt gammel ud, til det er, at ting går i forfald. Ja. Og det er jo det begyndt med at se ud til. Ja. Ja. Så der skal simpelthen nyt tag på der. Ja, og så har han øvet sig lidt i at brænde tagpap på. Ja. Så Og det er jo en helt vild med det. Nej, det er han nu ikke. Men han kan godt se det andet, da det holder bare ikke andet end 2-3 år, så skal han skifte det igen. Ja. Det gad han ikke blive ved med. Nej. Så siger han, det er jo ikke så japansk med tagpap, der er på, så det er ikke nok at ved. Så jeg er ved at lave noget på undersiden. Kan man så kamuflere det lidt? Jo, det kan godt være, og ellers så laver jeg noget på undersiden, så den bliver lidt mere japansk i hvert fald. Ja.
det ikke det? Og så skal du have den, der går derud også, jo. Den der også? Ja, tak. Jamen, du har fældet ud nærmest helt rej nu. Nej, det gør jeg ikke. Men det er også, når der kommer blad på, så kommer de langt ned. Jeg ved godt, den plejer jo at daske imod det tag der. Nå. Ja, de er jo lidt grenene, når der ikke er blad på. Nå. Ja, der kan man godt se, at de der skud på den der, de er Det er helt klart. orange. Og det er det nye væksten på den her, den er. På 10, det er winter orange. Altså det er sådan en rigtig vintertræ også. Men siger du gemme noget af det her? Altså hvis der er nogle hele, så kan jeg godt bruge dem til at lave kors med lige. Men er det røden, så skal det bare væk. Det sorterer du lige selv i så. Ja, det gør jeg. Jeg tænker bare, at du kan smide ned i trillebør så meget, som du kan ramme. Og så tager jeg lige et stoltråd fra dernede også. Men jeg sagde om, der kan i hvert fald se, at det er ved at have... Det var bare sådan noget bak på... Der er bundet på sådan noget stoltråd. Og stoltråden er også ved at ruste godt igennem her. Så nu trænger det til at komme ned og komme væk og blive skiftet. Så er det ved at være åbent hus. Så er det ved at være åbent hus, ja. Det er rigtigt. Hov, du mangler en gren. Ja, men jeg skal få sådan deroppe også. Nå, jeg troede, du gik. Nej, så let slipper du fandme ikke. Nå. Jamen er det ikke helt mærkeligt, at det ikke blæser? Jeg synes, de har sagt i dag, at det skulle være meget blæsende i dag. Men det er måske bare stillhed før stormen. Det koster fandme at have det her. Det var godt. Ja, pas nu på mit blomster. Den her ikke også? Ja, så den stammer op i samme højde hele vejen rundt. Og det var det, jeg var ved at fortælle før. Altså når det er, at der ingen blad er på, så er der ingen tyngde på grenen. Så strider det lidt mere op af efterhånden, som den får blad på igen. Så tynger det vægten dem noget nedad, så kommer de til at hænge lidt mere. Du flosser lige ned af den gren, der kan du lige tage min saks lige, og nu er den jo god skarp. Det er han da jo lavet. Det er han da vel. Det er bedre. Derude. Helt ude for uden herude. Skal vi tage en hel herind så? Nej, ja. Det var... Den der også. Ja. Nej. Væk med det. Det var fint. Tak for det. Kommer ny ind. Ja. Giv det vel. Ja. Og det her, det er som en yndlingssaks, det kan man jo så godt se. Den er en lille bitte smule. Aldrig brugt. Men den er skarp lige nu. Det er dejligt. Så det er taget, der ligger her. Ja, så selvom du har skruet den fast mange steder, så har det nok bare været et spørgsmål om tid, inden de selv kom ned. Jeg skal lige låne den kamera der. De skal lige se den her virvar af skrammel, der her ovenpå, som er klippet for mindre end 2 år siden, tror jeg. Så får du lige lov til at låne den. Det ligner simpelthen som om, at det har fået speed, det der gror deroppe ovenpå. Det er ikke andet 2 år siden, jeg klippede det sidst. Nej. Helt ned, så der var flad tag her hele vejen. Det kan man da dårligt kalde det her efterhånden. Ja. Den er godt nok aggressiv, den der. Hvad det sådan, der for en, den hedder? Det er blåregnen, og man bliver nødt til at holde den lidt i skak. Det har jeg prøvet at fortælle flere gange før, så hvis det er, man ikke lige får det klippet sådan nogenlunde tilbage til hovedstammen, jamen så tager den bare selv lige pludselig. Og den er også på vej op i min hængende træ her, i min hængebøg. Og det er den simpelthen for hård en konkurrent til, at den simpelthen går ind og kan den kvæler den den, ja, fuldstændig til over. Så, og det samme her med min tysk mispel her, der vil den også fuldstændig gå ind og kvæle den. Så det her, det er lidt en gren, vi var der herinde.
Lige nu her, der kan man faktisk bedre se det, end man kan om sommeren. Men det er egentlig aluminiums, elstiger, der ligger henne. Nej, det er ikke aluminium. Det er jo galvaniseret kabelstiger. Kabelstiger. Undskyld. Jamen, det er dig, de der fine ord der. Det kan Fin? Du. Det kan du. Det kan jeg ikke. Helt almindelig kabelstige, som der blev overskud for et projekt, vi var ved. Og så tænker jeg bare, at de holder jo. Og om sommeren her, når det er, at alt det andet er grønt, så ser man dem ikke. Men de er med til at bære vægten op af dem her. For vi havde snakket om, at vi bare skulle lægge rivenet herop. Rivenet kan også en del, men der er faktisk lidt for langt mellem kalder du dem, strøgerne herovre? Ja. Hvis du kan kalde dem det. Så det vil komme til at, under vægten komme til at buge. Så derfor så blev det de her elstiger her. Og i stedet for bare at kyle dem væk, så kan vi godt bruge dem. Så det projekt, vi er i gang med nu, det er simpelthen at få nyt tag på japansk indgang. Herinde i bunden af stallen, der har René skåret pladerne til her, som jeg så lige skal have malet. Og vi vælger simpelthen at male dem nu herinde, der han sætter dem op. For ellers er det, jeg skal stå med nakken både bagover, så det malet, det er ikke så godt. Så dem skal jeg lige have malet. Jeg maler dem lige 2 gange her. Første gang, der får det bare lige en tynd lag, og så maler jeg over til sidst, så skulle det gerne kunne holde sig. Og jeg er om på bagsiden ham, det er så her, hvor det er, han skal have bare en tagpap på, og så skal det komme til at fungere som det nye tag på indgangen til en japansk have. Så har de fået sort transparent maling. Første gang her. Den anden plade, den er sat ind i Renés værksted, fordi der er varme derinde ved ham. Og så venter jeg lige lidt til den lige bliver en lille smule overfladetør, så skal jeg også lige have sat den ind, så den lige kommer ind og får lidt mere varme. Og nu når jeg tænkt på, at det er jo ind til en japansk have. Ja, så kommer jeg til at tænke på, at resten af porten, den skal jo være dyb rød, for sort og rød, det bruger de tit. Og så kommer jeg til at tænke om, kan vide, at man kunne finde nogle japanske tegn. Nogle japanske tegn, som betyder have. Det er simpelthen så smadret koldt udenfor, så jeg har faktisk endda trukket længere ind end bunden af stallen, fordi min maling kan simpelthen ikke tørre dernede. Det her, det er det træ, vi skal bruge til at brænde tagpap på til den nye tag til den japanske indgang, fordi det gamle er jo blevet forrådent om. Så jeg har været inde og kigge på nogle symboler, som egentlig er typisk japanske. Altså tranen og pagoden og de her sjove formklippede træer. Og så skal jeg lige have noget bjerge på for ham. Og jeg gør faktisk det, at jeg har kridt til lige at tegne lidt op med, fordi det kan jeg trods alt tørre af igen. Men det kan jeg ikke rigtig med den røde maling, den sidder simpelthen fast. Og selvom det er, at jeg godt kan male henover, så bliver der stadigvæk klatter bagefter. Så jeg skal lige have lidt bjerge på her i baggrunden her, og det skitserer jeg simpelthen bare op, hvordan det er, jeg synes, de skal være. Det kan være, at jeg vil have en stor en, der kommer her, sådan der her. Og så skal der selvfølgelig lidt sne på toppen, og det bliver det så det hvide sne, der kommer på. Og så hernede, jamen der skal jeg selvfølgelig lige have lidt vand omkring fødderne på tranen her. Og så lidt bølger herude i vandet. Så der kan også godt blive lidt bjerg her. Det er jo det, de har meget af. Så nu skal jeg lige have det givet det sidste her en gang af det røde maling. Og det røde maling lader jeg simpelthen gå igen heroppe i taget, fordi det er siderne på indgangen. Det er den her meget røde, så det er sort og rød. På den anden side her, på den, der står lige her, der skal jeg så have malet de røde porte. Og det er sådan set, fordi de kom hjem fra en tur til Japan. Mine drenge, de var på for et par år siden. Og der var de inde ved indgangen til et tempel. Der var der simpelthen de der røde, sådan nogle lidt sjove former på deres indgang. Og de der røde porte, de står rigtig mange steder i Japan. Og så var der simpelthen lavet en hel pergola af de der porte, hvor de stod helt tæt. Og så har jeg også fundet lidt japanske tegn. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få griflet ned på en eller anden måde.
Det må vi lige se, om jeg kan. For det er ikke helt nemt med de der japanske tegn. Der har godt nok mange betydninger på dem. Men jeg fandt en tegn for blomst på min telefon, og så har jeg fundet en for træ. Og så har jeg fundet en, der betyder glæde. Så har jeg været i gang med nummer 2. Og det der, det er symbolet for træ. Og lykke. Så er jeg ved at prøve at tegne sådan en vift. Det skulle jeg nok ikke bare sådan lige have gjort. Og det her, det er den røde port. Og så det her nede, det er symbolet, et japansk symbol for blomst. Og den var simpelthen så lille på telefonen, jeg kunne ikke se, hvad der stod. Så jeg var inde og skrev den her ud. For at se efter, om jeg kunne få den lavet til. Og så undervejs på at finde det, så fandt jeg faktisk lige, jeg kan næsten ikke se den her, den er bare lige skitset op, symbolet på smil. Så det er jo lige til min smiley-væg. Men nu giver det i hvert fald lidt anderledes noget, så det ikke er kedeligt at gå igennem. Og så skal vi selvfølgelig have noget lyd på dernede også. Så der skal sådan en japansk klokkespil op. For det er det der barfrost, og så vinden. Det er simpelthen det, der er... Det er det, der er udtørrende. Både nede i jordhøjde og så helt op i bladene. Den her, den er ikke så gammel, så den kan nok også klare sig knap så godt som den anden, den kunne, vi lige kiggede på før. Så den, ja, de bliver sgu noget ked af det, når det ser sådan her ud. Med det vind her. Men så er der noget andet, der er godt ved vind. Det er jo alle kogler, de kommer ned, så jeg skal faktisk rundt og have samlet dem op nu. Og så kan jeg få fyldt mine koglelager op til næste år. Ja. Det er jo smart. Så er det 3. uge efter, at vi var med til at lave frøspiren herinde. Nu prøver vi lige at pakke den ud og se, hvad det er, der sker. Og der var det med A heroppe, det var basilikum. Og så B her, det var timian, og det her, det var citronmelisse. Og så var der persillen. Og pastinakken. Og så er der lige en frø, der hopper ved siden af her, og jeg tror, det er salaten, der hopper derover. Så man kan godt se, at det spirer det meste af det. Men de her pastinakkerne her, de var for gamle, og det bliver de også lynhurtigt, så der er slet ingen... der er den ene herovre. Den er ved at sætte en lille smule frø, eller en lille smule, rod ud. Men sådan simpelthen gået i sig selv igen, og de andre her, de er ikke kommet. Så selvom det er, der er længere tids spiretid på dem, så tror jeg ikke længere på, at de kommer. Så, og den har også haft en lille smule gang i noget, men er også gået i stå igen, og de andre har slet ikke rørt på sig. Så ja, og man kan se her sidste gang, der prøvede jeg at vende den om, for den fik lidt mere sollys, så det er også rettet en lille smule op på den, men ja. Så hvis I ud af de frø, der jeg prøver lavet frøspiren på her, så vil jeg købe nye pastinakfrø i hvert fald. Og så skal jeg lige over og kigge i de andre bakker herovre, om der er andre ting. Og så er det en god idé at få bestilt frøene nu her. For når det er, at folk lige pludselig får forårsfornemmelse, så er der mange ting, der godt kan være udsolgt ret hurtigt. Så kom ind og få brugt de her kolde dage til at få bestilt, og så drømme om foråret. Her udenfor, der er der ingen sne længere. Men det er til gengæld rigtig, rigtig koldt, og det har været nogle rigtig, rigtig blæsende dage. Og det er hårdt ved tingene herude. Selv hækken her, den kommer faktisk til at se mere kedelig ud, når det er så koldt. Og flere steder, så har den faktisk også allerede været ved at smide bladene, og det gør Ligusta lidt for at passe på sig selv. Den nye Ligusta, der er plantet dernede, det er Liga, og til at begynde med, mens den er helt ung, der smider den simpelthen bladene, der er den løvfældende, og så efterhånden, det er nemlig også Liga, der er heroppe, så efterhånden, som den bliver ældre og tættere her, så beholder den bladene på om vinteren. Men bliver det sådan, at det er koldt i en længere periode, og det blæser, jamen så udtørrer bladene også på dem, og så drysser den simpelthen for at passe på sig selv. Den gider ikke at prøve at se, om den kan få bladene til at overleve. Så det er koldt på herude. Jeg tror lige, jeg går lidt ind igen.
Og så herinde i varmen, der var det, hvad havde vi et frøprojekt mere, vi kiggede lidt på. Det var den med purpursolhat, og de kommer altså lige så stille hernede i. Så jeg har ikke taget posen af. Jeg har bare sådan en åbning her i enden, så jeg kan stadigvæk holde den fugtig. Og så får den simpelthen sådan en drys ind imellem, fordi det, der tit går galt ved når det er, man forspirer frø, det er sjældent egentlig, det er fordi det er for tørt. Det er nærmest fordi, at man kommer til at overvande dem, så det er, at det rådner. Så, men der er altså små grønne spirer hernede i. Og jeg ved godt, vi lavede et forsøg med de her purpursolhatte. Vi prøvede at så dem i varme, og så såede vi dem udenfor på 2 forskellige måder i kulde. Og de vil selvfølgelig ikke spire på samme tidspunkt, for dem hen i varmen, de vil selvfølgelig spire mere, men det er mere for at se i forsøget, hvilken af dem det er, der kommer med flest. Om det er den, der er forspiret indenfor i vindueskarmen i varmen, eller det er den udenfor, eller det kan være fuldstændig ligegyldigt, om du kuldsår den, eller om du sår den herinde i varmen. Det er jo sådan set mere det, jeg vil finde ud af her. Så, og det er fordi, at normalt så har jeg jo simpelthen, min vindueskarme plejer at være helt springfyldt af ting, jeg forspirer, og stuen op ovenpå, jamen den er sådan set fyldt med borer og bakker med forspiringsbakker i, eller med forspiringsplanter i. Så hvis der er nogen af dem, der med fordel kan sås udenfor, men jeg havde bare altid lært, at purpursolhatten, den krævede varme for at gro, og så kunne jeg lige pludselig se, at der var nogen, der nævnte den under kuldefrø. Så tænkte jeg, okay, det kan være, den kan begge dele. Det kan også være, at den gør bedre, hvis den får kulde, eller hvis den bare kommer ind og bliver varm. Så det er jo noget af det, vi skal undersøge. Men også selv de små her, de har det lidt hårdt her i, hvor der er noget her. Det er faktisk allerede brændt af. Det kan der godt se ud til. Så den kommer ikke til at se pæn ud til foråret? Nej, der bliver nok noget beskæring og noget af nogle ting, som har haft det lidt hårdt. Og så den her, det kan være, at den bliver ved med at være pæn på den ene side, og så den anden side om, hvor den har fået alt det kolde vind ind på, jamen, så vil den nok være tørre. Så det bliver spændende at se, om der kommer noget tørkeskade i den. Og når jeg siger tørkeskade, så er det jo simpelthen fordi, at vinden her med frost, den udtørrer det. Og man kan også se, at her, for den her årstid, der er der også fri adgang ud til de åbne marker. Jamen det er der. Ja. For vinden. Ja. Selvom vi har plantet mange lag, tror jeg. Ja. Men altså, man kan også godt mærke det. Altså kulden, den kan vi også mærke, den er ved at trække ind i udhusen og sådan noget nu. Så temperaturen ind i kartoffelrummet, den er også lige fået en klik opad for at holde det frostfri. Ja. Så. Men det er også ved at være langvarigt, og de har jo faktisk sagt, at næste måned her, der kan vi risikere det samme. Altså, det bliver ved med at fryse. Og så begynder du at få nogle alvorlige problemer. Ja, det gør jeg. Fordi for det første så har vi allerede kigget på, hvordan det udtørrer nu her. Men jeg kommer også lidt tilbage efter, hvis jeg ikke kan nå at få mange af de her ting lavet, som jeg plejer at lave her i januar, februar og marts. Nej. Så kommer jeg lidt tilbage efter. Allerede fra starten af. Det er lidt voldsomt. Fordi når derfor den starter der omkring marts-april, jamen så er det nogle andre ting, jeg gerne skulle i gang med i haven. Og du har jo planlagt en udenlandsrejse i foråret. Ja. Ja. Så det stresser lidt med sådan en vinter her. Ja, det. Jeg kan godt se på min liste der. Hvad når vi er det? Ja. Så det kan godt være, det ender med, at jeg skal have spurgt nogle folk, om der vil nogle flere ind og hjælpe i en periode der. Ja. Ja. Du har jo en god søster. Ja, det har jeg. Ja, det kan alligevel også godt være, at hun ikke kan klare det hele. Og det er her, du drømmer om at få muret en ny gavl. Ja, det vil være ret godt. Men det kan vi simpelthen ikke selv. Og nu i første omgang i år, der er det, at vi skal have lavet projektet med halvmuren deromme, og så er det der så det næste projekt med mur. Ja. Og det er også fordi, jeg har renset og jeg har flyttet murstenene, og dem har jeg flyttet 3 gange, og jeg har sagt til René, jeg gider simpelthen ikke flytte dem igen. Til næste gang, det er pallerne, de rødner under dem, så skal det være fordi, de skal sættes op et sted. Ja. Og sådan der ser en krog ud, der egentlig skulle være frostsikret, men Ikke var det alligevel. som ikke kunne klare det alligevel, så synker de simpelthen helt sammen. Det var en, der jo lige missede at komme med ind. Og vi har jo snakket om, at vi snart skulle have den der dør i, eller ikke have den i endnu, fordi selvfølgelig bliver det koldt, men det gør også bare, at der ikke kommer så mange skadedyr derind. Men bliver det her ved de der næste 3 uger, der, så skal vi simpelthen skrue den der på.
Så her hænger roserne. Den har faktisk haft blade på rigtig lang tid her, men nu bliver de godt nok også tørret ind af vinden. Men der er slet ikke tegn på liv endnu. Og det ville vel også være mærkeligt, om der var det lige nu. Ja. Men de ser nu okay ud. Det er mere, jeg begynder med at bekymre, hvis det er de, der også tørrer ind på den. Men det ser ikke så slemt ud endnu. Der er faktisk friske knopper på. Og så er der den næste, der skal blomstre til herude i haven. Det er kirsebærkornellerne. Så de venter også bare på luner og vejr, så kommer de også snart. De står klar, de knopper der. Ja, de plejer faktisk at blomstre her i februar, men igen, de skal også lige vente på, at vejret det bliver godt. Ikke hvis det bliver den koldeste februar i 16 år, så gør det nok ikke. Så kan det godt være, at de trækker det til marts, og hvis det så bliver varmt i marts, jamen, så kommer både de tidlige forårsblomsterne og dem, der skal blomstre i marts, så kommer det hele bare på én gang. Ja. Og der bliver færre og færre frø på hver gang, der vi kigger rundt her. Så om der kommer mange små selvsåen hernede i, eller det er fuglene, der tager den. Fuglene finder nok alt, hvad der er i øjeblikket. Det tror jeg, de gør. Og så er det Henry her, en stedsegrøn kabefolia, den krøller også mere og mere bladene. Men det er ikke det værste for den, fordi hvis det er, den synes, at nu vil den ikke længere, så smider den simpelthen bare bladene. Det gør lidt gustehækken også, hvis det er, at det bliver en møg træls vinter. Ja. Så går den også fra at være stedsegrøn, så går den simpelthen ind og smider bladene til sidst, fordi den ikke vil kæmpe for at beholde dem, men for at passe på sig selv. Ja. Og så skyder den bare frisk igen til foråret. Men meningen var, at vi skulle have haft ryddet op i pergolan, fordi jeg synes faktisk, at den er blevet for vild, og den er blevet for mørk. Så jeg ville egentlig have haft alle planter gravet op derinde, og så have plantet nyt. I flere år her, der vi simpelthen klippet helt vildt tilbage, men nu er de ved at være så kraftige, så der går ikke andet end blink med øjnene, så er de dækket det hele igen. Ja. Men kan ikke komme i jorden. Det bliver nødt til at vente. Og din sø her, den er vel efterhånden ved at være bundfrossen. Ja, der er i hvert fald ikke noget problem med, at hun kan godt gå ud på det. Tør du? Der er ingen problemer her, Maja. Det knager ikke engang. Den er formentlig helt bundfrossen. Jeg kan se derovre, der er de der bobler, der er steget op herovre, de er simpelthen også frossen på vej op i. Så sådan en is der, det ser også lidt vildt ud. Kanal Vest dykker ned i Maj-Britts liv og følger hende tæt i hendes helt unikke have i det vestjyske. Her udfolder sig en personlig fortælling om livet blandt blomster og bede, hvor hver dag bringer nye udfordringer og glæder.